Læg dig godt til rette. Du må også gerne sidde op, hvis du synes, det er bedre for dig. Jeg vil invitere dig til at lukke øjnene. Og tag en dyb indånding ind igennem næsen. Og pust langsomt ud igennem munden. Vi starter nede ved dine fødder. Spænd blidt i dine fødder. Hold det et øjeblik. Og giv slip. Prøv at mærke forskellen. Bevæg benene. Og spænd op i dem. Og slip igen. Lad dine ben blive tunge. Fokuser på maven. Træk vejret dybt ned i maven. Og lad den falde helt til ro på en udånding. Træk vejret ind igennem næsen. Og pust langsomt ud igennem munden. Nu skal du fokusere på brystet. Og lad det synke. Slap af skuldrene. Træk dem let op imod ørerne. Og lad dem falde ned. Og så er vi kommet til dine arme og til dine hænder. Spænd lidt op og giv slip. Så er vi kommet op til halsen og til nakken. Du spænder en lille smule op, giver slip og mærker, hvordan det gør det blødt. Så er vi kommet til ansigtet. Slip panden. Slip omkring øjnene. Og slip kæben. Vi har det med at spænde op i kæben og bide tænderne sammen, men det er vigtigt, at du lige nu lægger tungen ned i det nederste af munden og slipper bidet og slapper af i kæben. Hele din krop nu, den må gerne være tung. Og du behøver ikke at holde noget op længere. Sig stille til dig selv. Jeg giver slip på dagen. Forestil dig nu, at kroppen den synker dybere og dybere ned. Helt derned, hvor du bliver holdt. Bliv her. Bliv i roen. Husk din vejrtrækning. Træk vejret ind. Og pust langsomt ud igen. Og ud igennem munden. Og når du er klar, så begynder du lige så langsomt at vende tilbage i dit helt eget tempo. Jeg vil invitere dig til at mærke dine fødder, dine ben, din hofte, din ryg, mave og bryst, skuldre, arme, fingre og dit hoved.